Skal dødløft egentlig være en del af dit program? Om dødløft skal være en del af dit program, kommer an på Fed Podcast. Det kommer an på, hvad dit træningsmål er, men det kommer selvfølgelig også an på, hvad er det egentlig for en variation af dødløft, der bliver spurgt til. For en konventionel eller sumo dødløft behøver ikke være en del af dit program, hvis du ikke har et specifikt mål om at blive stærkere i de øvelser. Hvis du udelukkende har et mål om at få større muskler, så vil jeg argumentere for, at en romansk eller en stivbenet dødløft stadigvæk være en rigtig god øvelse at have med i dit træningsprogram. Derudover er der også øvelser såsom good morning, som gør lidt det samme som den romanske slags stivbenet dødløft. Men det betyder ikke, at man skal have en dødløft med i sit program, men det vil sagtens være en rigtig god idé. Lige så god idé, som det vil være. Tryk like og følg.